Når parforholdet oplever afstand og udfordringer, ser vi ofte kun toppen af isbjerget. På overfladen ser det måske ud, som om der er kommet konflikt imellem os, og den følelsesmæssige kontakt, tiltrækningen og de varme følelser er dalende. Resultatet kan være, at vi ikke længere gør eller taler om det, der kan minimere afstanden og øge forbindelsen. Vi føler os måske fjerne over for hinanden og begynder at finde andet at bruge tiden på. Det letteste er at fokusere på det synlige, den manglende tid, den dalende intimitet og opmærksomhed, momenter i hverdagen, der er blevet kilder til irritation og frustration, eller hvordan vi er begyndt at interessere os mindre for hinanden. Men ligesom med et isbjerg, ligger der ofte noget langt større og stærkere under overfladen. Parforholdets afstand og udfordringer kan skyldes noget dybere, vi ikke engang er bevidste om, og som kan være svært at få øje på. Uden at vi ved det og kan udtrykke det, kan det være frygten for noget. Gamle sår fra tidligere, som spiller os et pus, eller en længsel efter noget, vi ikke ved, hvordan vi skal udtrykke. Disse dybere ubevidste lag kan skabe en usynlig isflage mellem os, som på den ene side kan være kompliceret at smelte og bryde igennem, og på den anden side er vejen til et bedre, smukkere og sundere parforhold. At finde ud af, hvad der gemmer sig under overfladen, kræver nysgerrighed. Måske er der behov for sammen at dykke ind i indre oplevelser og følelser, som kan være svære at sætte ord på, både for os selv og vores partner. Ved at anerkende og udforske det, der ligger skjult, kan vi langsomt skrue op for den varme forbindelse, smelte isflagen og få adgang til det, der kan genskabe og bevare den varme og intime forbindelse. Det, som binder os endnu stærkere sammen. Nogle af værktøjerne til at skrue op for dette er at tale åbent og lytte opmærksomt, samtidig med at begge parter er helt trygge. Evner, som lyder lette, men som ofte er meget vanskeligere, end vi umiddelbart forestiller os.